Der skal laves pølser, for pølser er fantastisk. Jeg laver svinepølser og vildpølser i den her omgang. Jeg bruger svinenakke, som jeg skærer ud i passende stykker. Cirka 5 cm på alle leder og kanter. Det gør jeg med svinekød, og jeg gør det samme med vildkødet, som er frosset ned her. Og det er stadigvæk næsten frossen, det er derfor jeg bruger en takket kniv. Det er sådan, når man skal lave pølser, at jo koldere kødet er, jo bedre. Så det er lige før, at det er bedst, når det stadigvæk er frossen. Når det kommer op i en elektrisk kødhakker for eksempel, så er der en god chance for, at kødhakkeren simpelthen varmer det op. Det her, det er svinefedt, som jeg har fået fra ryggen af grisen. Og det skal jeg selvfølgelig også bare ud i nogle passende stykker, inden de kommer på køl igen. Så har jeg altså vildt og svinekød og fedt klar til kødhakkeren. Man kan bruge forskellige typer af kødhakker. Jeg har længe brugt sådan en håndkværner her, og har været meget glad for den. Men når man skal op i de mængder af pølser, som det ligesom er tilfældet her, så er det altså rart med en elektrisk kødhakker, som den her, som grundlæggende jo er tilbehør til min røremaskine. Jeg hakker kødet i en medium størrelse. Det kan ikke betale sig at hakke kødet for fint. Jeg vil ikke have, at kødet bliver for smattet, inden det kommer ind i pølserne. Så bliver fedtfordelingen dårlig, og så bliver pølsen ikke god. Det færdige resultat er 3 slags hakkekød, vildt, svin og fedt, som det sidste her er. Det kommer på køl lige så hurtigt det kan. Jeg har også via min madglade tante fået fingrene i sådan nogle havtorn som dem her. Dem har jeg tænkt at bruge som krydring i mine pølser. Derfor tørrer jeg dem i lang tid ved meget svag varme i ovnen. Jeg tager også noget gammelt brød, som jeg bløder op i noget rødvin. Rigeligt rødvin faktisk. Det skal også i pølserne. Derudover rister jeg nogle krydderier på panden. Her er det Szechuan peber, som jeg skal bruge i en af mine krydderblandinger til pølserne. Dem morter jeg selvfølgelig. Her er det masser af korianderfrø og sort peber, som jeg bruger som sådan en slags basis krydderblanding til pølser. En krydderblanding bliver så altså af tørret havtorn, lidt røget paprika og de rødvinsudblødte brød. En anden bliver sort peber og masser af korianderfrø. En tredje bliver hvidløg, chili og Szechuan peber og noget sojasauce til sådan en asiatisk smagskombination. Og den sidste, det bliver peber, sort peber og masser af Szechuan peber. Den bliver rygende stærk, den pølse. Havtornen og brødet kommer op i en mini-hakker og får en tur, til det bliver en uappetitligt udseende smat som det her. Derefter skyller jeg tarmene igennem. Jeg har fået dem udblødt fra min slagter, så der er ikke så meget arbejde ved det. Mange tror, at det her er et arbejdskrævende del af at lave pølser. Det er altså ikke tilfældet. Det tager ikke mange minutter, selvom der er mange meter tarm her. Det eneste, der skal til her, er masser og masser af koldt vand. Når tarmen er trukket på pølsehornet, kommer det op i en skål med vand og kommer ind på køl. Jeg vejer kødet af her, så jeg bedre kan dosere mængden af salt. Det er nemlig det næste, der skal ske. Det er, at hakkekødet her, det skal tilsættes salt, og så skal farsen røres sej. Altså det vil sige, at den skal æltes med hænderne og kun med salt i første omgang. I det hele taget blander jeg min pølsefars med hænderne, ikke med maskinen. Det er for, at kødet bevarer noget af den struktur, der giver pølsen et dejligt bid. Når farsen er rørt sammen med krydderier og fedt, så er det sådan set bare tid til endnu en gang at køle mine 5 forskellige smagsvarianter af fars ned. Jeg har nogle mere klassiske kombinationer, men så har jeg også for eksempel en eksperimenterende vildt medister med havtorn og rødvin. Når man har med pølser at gøre, så er det nemt at prøve nogle forskellige ting og prøve sig frem. Hvis ikke man har lyst til selv at eksperimentere, så kan jeg varmt anbefale den her bog, som jeg har fået af min gode ven Roar, som hedder Home Sausage Making. Den er helt fantastisk og giver både gode basistips, men også
masser af konkrete forslag til pølseopskrifter og krydringer. Så skal pølserne stoppes, og her er det altså nødvendigt at være to. Jeg har bragt min gravide kæreste i spil, ellers så er det meget svært. Det kræver 2 fingre ved pølsehornet. En til at holde pølsen, og en til at føde med tarm. Det kræver lidt øvelse, men det er altså også noget af det sjove ved at stå og lave sine egne pølser. Man kan godt vride sine pølser, mens man stopper dem, men når man bruger en kødhakker, som jeg har gjort, så synes jeg det er svært. Så jeg gør det bagefter. Så husker jeg bare at efterlade luft i mine pølser til netop der, hvor vridet skal være. Det er vigtigt, at de ikke er for tæt pakket pølserne, så kan man ikke vride dem til sidst. Det er selvfølgelig også muligt, hvis man ikke bryder sig så meget om vrid, at bruge snor. Simpelthen at binde en snor i hver ende af sin pølse. Når pølserne har været på køl endnu en gang, er det tid til at varme dem igennem. Det er vigtigt, at de ikke koger her. De skal simpelthen bare varmes igennem i varmt vand. Det tager et kvarters tid. Og så er der pølser i alle tænkelige smagsvarianter, størrelser og former. Jeg kalder det her billede kærlighed i gråt, for det er virkelig et smukt syn.